Velkommen YouTube. I dag, der handler det om den nye projekter for Epson. Og det er Epsons nye model, der hedder 9300. Så hæng på og se om det er noget, I kan bruge. You're watching the 70's Man's Channel. Velkommen tilbage. Ja, som sagt, i dag handler det om Epsons nye biografprojekter. Det er deres model, der hedder 9300. Det er en lille 4 måneders tid siden, den udkom, sådan cirka. Og grunden til, at jeg har den her i min besiddelse i dag, det er fordi, at mine gamle projekter, den døde. Så mit valg, det var, skulle jeg vælge samme mærke, som jeg havde før, eller skulle jeg vælge Epsons nye model her. Mit projekt, jeg havde før, det var en JVC X500 projekter. Den gjorde det rigtig godt. Det har jeg været rigtig glad ved, indtil der kom problemer med den. Men det var et rigtig godt produkt. Den er cirka 1 år og 8 måneder gammel. Og mit valg, det stod den her gang mellem den helt nye X5500 fra JVC eller Epsons her. Og efter jeg har læst reviews på tysk, som jeg er mega rig til tysk, så ja, der kunne jeg kun læse, at det var kun godt, jeg hørte om det her. Så jeg valgte at hoppe på den her, i forhold til den anden. Den er cirka 12-13.000 billigere, så jeg tænkte, ja, lad os se, hvad den kan i forhold til den anden, ikke? Hvis vi går ind til produktet og så fortæller lidt om det, jamen den har 2300 lumines. Det er mega meget af en projekt der er, især hvis du bruger den inde i et lukket biograf, ligesom jeg har her. Fordi der er jo knaldmørkt her. Så det billede, den giver, det er helt vildt, hvor klart det er. Og farverne, det springer i luften i hovedet på dig. Så det er ligesom dine øjne, lige for de begynder at bløde af farver. Simpelthen, det er helt vildt. En ting med, at den har automatiske linser for linskopper foran her. Og det er også fedt på en model til knap 25.000. Der normalt, der skulle du op i JVC, hvis vi taler JVC, så skal vi op i omkring 60.000 for at få en model, der har automatisk linskopper. Og det er jo mega fedt, at de har valgt at putte det i her. Projekteren her, det er en 1080p projekter, som har det, de kalder 4K E-Shift. Og det vil sige, at de har 3 skærme herinde i, der sætter sig sammen, til at når det er sådan, at den så skal lave 3800 eller en opløsning, det her 4K filmopløsning. Sådan at det er ikke en fuld 4K native, ligesom Sony de har lavet. Men det er noget af det tætteste, du kan komme på 4K-projekter i den her prisklasse. Hvis du skal have en native fuld 4K, så hedder det cirka 90.000. Og det er Sonys mindste model. Det er helt vildt. Så folk de vælger at købe det her 4K E-Shift, ligesom JVC'erne. Det er også 4K E-Shift, det er samme teknologier de bruger. JVC har bare deres egen skærm, hvor Epson de har deres egen skærm. Forskellen på Epson og JVC's, det er at Epson de har op til 3 gange så flot farver som andre producenter. Altså dengang jeg læste det, tænkte jeg, kom nu lige, for man ved jo godt hvad producenterne, når de skriver eller de gør, det kan man ikke helt regne med. Men da jeg kom med og fik den sat til, og jeg lige fik den justeret lidt, jamen jeg var helt overvældet. Altså, det kan ikke beskrives. Så jeg synes, det er et rigtig fedt produkt. Det er det godt nok i det prisleje. Projektet her, den har også mulighed for at køre 3D, hvis man vil det. Og det har jeg også testet på den, og det ser også knaldhamrende godt ud. Altså det er totalt skarpt, og ghostingen i den, det der, hvor du måske nogle gange kan se lidt skygger omkring
omkring en ting, når du ser 3D, fordi du har jo 2 lag, der skal gå ind for at lave den her dybde i billedet. Det er meget minimalt. Altså, jeg lader næsten ikke mærke til det. Så det er i hvert fald rigtig, rigtig fedt også der. Jeg har lavet en lille video, hvor jeg fortæller lidt om menuerne, og hvad den kan, og hvad de forskellige menuer i den kan. Så lad os se det, og så er der lidt billede også, eller filmklip, fra nogle forskellige 4K og UHD klip. Men problemet er, når man er så, nu står jeg her og fortæller om det, og når du nu har engang ser det her på YouTube, jamen problemet er, at I får ikke det fulde billede af, hvordan det rent faktisk ser ud. Så det kan kun anbefales at gå ud og se det med dine egne øjne, for virkelig at få et synspunkt på, hvordan det virkelig ser ud. Ja. Men lad os hoppe ind og se det der, jeg har lavet, og så kommer vi her tilbage, og så kan jeg sådan fortælle lidt om, hvad jeg synes om produktet her. Så hæng på. Ja, det her det er så menuen på Epson 9300, og vi går igennem menuen her og ser, hvad de forskellige ting kan. Der er et hav af muligheder i produktet her. Altså der er rigtig meget, du kan ændre på hele tiden. Gå ind over image her, det første. Så har vi mulighed her for at kan vælge forskellige dynamisk mode, bright cinema, naturlig, almindelig cinema og digital cinema. Forskellen på digital cinema og de andre, det er, at inde i projektoren, der sidder der et filter, som gør, at når du kører digital cinema, så kører det her filter ind foran linsen, for at du får endnu bedre farver til i den mode her. Men det eksisterer kun i den mode der. Nu kan vi se her, nu kan vi gå tilbage. Så selvfølgelig brightness, kontrast, farve, tint, ligesom alt andet, sharpness, color, temperatur. Så kommer vi herind i det, der hedder image enhancement. Der har vi muligheden herinde under og kan sætte fra 0 til 5. Og når det er sådan, du tager 0, jamen så er det bare et helt almindeligt 1080p billede, der bliver vist. Og når du går ned på alt efter, hvor meget enhancements du vil have, jamen så kan du sætte den op i grad her. Jeg har valgt at købe på 5, fordi at det forringer ikke billedet. Billedet er mega skarpt, og de detaljer, der kommer ud af det, det er helt endeværd. Så prøv at se her, går vi tilbage her. Så hernede, så har vi selvfølgelig Super Resolution, hvor du igen kan gå ind og gøre det endnu skarpere, endnu finere i detaljerne, og Details Enhancements, hvor du igen kan gå ind og gøre det endnu bedre. Så der er 3 ting, du kan gå ind og sætte på. Hvis det er sådan, at din afspiller, den kun sender 1080p ind i projektoren, så heroppe, der har du den lige ovenover her, der hedder 4K Enhancement. Den bliver aktiveret, så det vil sige, at projektoren selv går ind og opskalerer det til 4K. Men når der er så, lige nu der kører jeg på Oppo 203, og når det er sådan, at jeg kører der, jamen, så er den jo sat til at køre 4K. Så alt det bliver kørt ud i 4K der og opskaleret. Lad os gå videre her.
Egentlig er det avanceret. Jamen der har vi så mulighed for at gå ind og sætte gamma og alle farverne op. Så der er virkelig også noget, du kan gå ind og gamma her. Hvor du kan gå ind og justere de forskellige ting. Og her, der har vi selvfølgelig power consumption. Det er alt efter, hvordan hvor meget lys pæren den skal give. Lige nu står på Eco Mode. Kører op på medium her, det giver lige en tand mere i lys. Ikke ret meget. Hvis du går op i high, så bliver billedet virkelig lyst og skarpt at se på. Eneste problem med det er, at projektoren her, den larmer lidt. Jeg ved ikke, om I kan høre den i baggrunden nu, men den larmer en del, når den kommer op på high. Medium, den er faktisk også, altså lige nu der sidder jeg inde i en biograf, hvor der er helt stille herinde. Det eneste det er den. Så kan man altså høre den. Men okay, når man ser en film, så kan du bare fyre noget mere op for lyden. Så det falder ind i lyden jo, hvis det er. Gå tilbage her. Så har vi sat Auto IS. Det er jo, hvor den kommer en mørk scene, jamen, så kan den selv finde ud af at køre ned med lyset, hvor meget lys den skal sende ud. Jeg har valgt at sætte den på off, fordi at jeg synes, det er irriterende, at man kan se, at den zoomer op og ned i lys, når man sidder og ser en film. Og samtidig med, at man kan høre den IS der, når det er sådan, at den er i gang. Så jeg har valgt at pille det fra. Lad os gå ind i den næste her, ind i signal. 3D, den bliver aktiveret, hvis du smider en 3D-film i, og der har du også en hav muligheder at sætte op, og det er faktisk rigtig lækkert, at man kan finjustere sit 3D, for det er sjældent, man kan det i dag, der siger de bare, du kan bare smide en film i, så kører det. Så det er rart, man kan gøre det. Blanking, jamen det er der, hvor du går ind og siger, jamen jeg vil ikke have mine sider vist, så kan du justere ind, sådan at du indskærmer din ramme bedre, hvis du vil det. Avanceret. Jamen, så kommer vi herind under, hvor vi har de forskellige color space, hvor du kan sætte den til BT 2020 eller BT 709. Og det er de her to UHD-formater, der er i farveskalerne. Hvor at 2020 det er 10 bit, og jeg mener det der 709 det er 8 bit farver. Og der skulle komme i fremtiden det nyt Dolby Vision, og det skulle være 12 bit farver. Herunder Dynamic Range, der har du mulighed for at sætte den til auto, eller SDR, det er jo almindelig farver, og du kan sætte den til HDR. Og prøve at sætte ind på, så I se hvordan billedet det ændrer sig. Prøv at lægge mærke til farverne nu, de går jo helt amok. Så har du så mulighed for forskellige modes, alt efter hvad for en film du nu vil se, og hvordan du nu vil se dine film. Men når du sætter dem her på, der kan du virkelig gå ind og få et sort nuance i dit billede. Lad os gå videre her. Image processing. Fine og fast. Jamen det er til, hvordan du synes om billedet det skal være så skarpt som muligt. Så kan du sætte det her på. Hvis det skal være noget, hvis du er sådan, du spiller noget, og du gerne have, at det skal gå lidt hurtigere, jamen så kan du sætte fast på. Så lad os gå videre her. Settings. Jamen, Ketone. Det er, hvor du kan gå ind, og så kan du gøre sådan her. Kør dit billede op og ned, alt efter hvordan du nu vil have det justeret til på din skærm. Så skal jeg lige hen tilbage til normal her. HDMI-link. Jamen det er jo igen, du kan sætte dit HDMI op, hvis det er sådan, du gerne vil have, at når du tænder noget, så starter den selv op. Og alle de ting her. Og memory. Og her kan du gå ind og sætte de forskellige knapper på din controller, til hvordan du vil have det. Så går vi ind under memory her. En af de rigtig fede ting her ved memoryen, det er, at du kan gå ind og gemme din lens position. Det vil sige, min skærm, jeg har her, det er en 21.9 skærm. Cinescope. Når det er sådan, at jeg så vælger, at jeg skal se en film der i Cinescopen, så kan jeg trykke på en enkelt knap. Så kører den simpelthen bare ud, og så
matcher den skærm, som jeg har justeret det til. Så kan jeg simpelthen gå ind under og så gemme linsens setup her, så jeg har det på en knap, så er jeg fri for at skal til at gå ind og justere det hele igen, hver eneste gang jeg skal skifte format, når jeg ser en film. En ting mere, der er lidt fedt også, det er, at oppe under memoryen her, jeg bruger en load her, der er lavet en, der hedder 16.9 og 21.9, alt efter hvad film jeg ser. Men hvis I kigger ud til højre side, så står der Cinema på den ene, og Digital Cinema på den anden. Og det er faktisk lidt fedt, fordi at her der kan du gå ind og lave nogle specielle modes. Fordi hvis der er, som vi siger, vi skal se en almindelig film, en almindelig Blu-ray, der ikke har HDR og det her, jamen så kan du gå ind og lave et setup herinde, hvor du bruger en color, eller en farvetema, som du har lavet, specielt til det format. Så det vil sige, hvis det er sådan, at vi skal lave en specielt til HDR, fordi der er så mange muligheder, jamen så kan du lave en, der hedder 16.9, og så vælge for eksempel Digital Cinema, og så har I justeret den digitale cinema til, at når du skal se HDR-film, jamen, så hopper den automatisk over og kører det. Så det er faktisk fedt nok, at de har valgt at gøre det. Lad os hoppe tilbage her. Extended, jamen så har vi jo alt det her, hvordan skal du sætte den, hvordan skal den hænge i loftet, skal den spejlvendes, og ja, hvad sprog skal det være, alt det standard, ikke? Netværk, det samme igen. Og hvis man vil sætte det op, så kan man gøre det, ikke? Med netkabel og trådløs. Info, jamen der kan vi gå ind og se, hvad viser den, og hvad kører den lige nu i billedet. Ja. Jeg tror, det var det. Så hvis jeg lige hænger på 2 sekunder, så vil jeg lige sætte noget billede på, så man kan se, hvordan det ser ud. Her har vi så en del UHD 4K materiale, som man kan hente gratis inde på internettet til at teste sine ting med, hvor man kan se, hvad den kan, ikke? Jeg har en her, vi lige kan prøve at se et hurtigt klip af. Jeg ved godt, man kan ikke se det fulde her på, når jeg optager med mit kamera, når jeg nu ser det her på YouTube. Men I kan få en lille idé af, hvordan farver og sådan noget det ser ud på det. Altså, det der sker her, det er, at jeg ved ikke, om man kan se det, men billedet, det er ekstremt detaljeret. Altså, det kan ikke sammenlignes. Og farver og alt, det flyver ud i ansigtet på dig. Altså det kan ikke, jeg vil sige, klarheden og detaljerne og farverne, det er lidt ligesom hvis du går i en butik og ser en ny 4K UHD TV OLED eller hvad det nu hedder, ikke? Og det er lige så skarpt. Det er helt groteskt. Kan vi lige prøve at tage den anden ind her. Skal vi se her. Har noget surfing fra Sony. Lige stop den der. Sådan der. Og her har vi igen, altså, dine øjne, de bløder simpelthen af farver. Altså, du bliver bombarderet med klarhed og farver i billedet her. Det er helt grotesk. Her har vi igen en demo fra Sony af. Altså, billedet, det er
sort nuance i billedet, det er virkelig knivskarpt sort. Det ser knaldhammer godt ud. Min sidste projekt, jeg havde, det var en JVC X500. Og den var 1 år og 8 måneder gammel. Og det kan slet ikke sammenlignes det her. Altså, når det var sådan, at den anden, altså JVC'en, den var også skarp og alt det her. Men det her, det kan slet ikke sammenlignes. Og de farver, ligesom det I ser nu her, det er helt vildt. Altså det ser sygt ud. Ja. Jamen, det var lige en lille hurtig, hvordan at menuen ser ud på projektoren, og de forskellige ting, du kan justere på den. Og et par enkelt klip her af, hvordan kvaliteten ser ud. Men okay, det kan ikke sammenlignes og se det online. Det skal ses. Så jeg vil hoppe tilbage til bordet, sådan at vi kan få en snak om, hvad jeg synes om det her produkt. Og fortælle lidt om det. Så hæng på. Velkommen tilbage. Jeg håber, at I kunne bruge det, I lige har set, så I kan få en lille idé om, hvad projektoren her den kan. Hvis jeg skulle ind og sige om, hvad jeg synes om produktet, jamen, jeg kunne blive forbløffet over, hvad jeg har set. Det er noget af det bedste, jeg har set i den her prisklasse. Det er helt exceptionelt. Det kan ikke beskrives. Og som jeg sagde før, at hvis det er så, man skal se det her, jamen, så vil jeg anbefale, at man ser det selv med sine egne øjne live. Fordi det giver noget helt specielt. Det gør det. Jeg havde en filmaften her i weekenden her, og mine venner, da de kom og skulle se den projekt her, jamen, der viste jeg dem selvfølgelig, hvad den kunne, og hvordan det ser ud. Og en af dem, han sad også bare og smilede og sagde, jamen ved du hvad, det er jo helt vildt, som forskel der er fra den sidste projekt, du havde, og til det her. Så jeg kan kun sige, at det er det bedste, jeg har haft i det her prisleje. Selvfølgelig kan du gå ud og lægge de her næste trin op, jamen det er jo 40, 60, 90.000, en 250.000 for projekter, hvis det er det, du vil. Men jeg har sådan lidt, hvor er de sidste penge lagt? Okay, jeg ved godt, hvor de sidste penge er lagt, hvis du går op i 60.000 modellen, ikke? Og hvis du går op i det helt dyre 90.000 kroner modeller. Men når det er sådan, at man tænker på, hvad man får her for pengene, og hvis jeg skulle ind og sammenligne det her med et 40.000 kroners produkt, så vil jeg vælge det her. En af de ting her ved projektoren her, som selvfølgelig er, det er lavet af plastik. Karosseriet på den, det er plastik på den, og det er ikke noget videre fancy. Det er en projektor. Hvis det er så, man vil have lidt mere kvalitet i, hvis det er det, man gerne vil have og går efter, at det er metalkaross på den, jamen så skal man hoppe på JVC's produkter. Fordi at deres karosser i deres projekter, jamen det er metal. Med metalgitter og metallins her foran. Så ja, der er lidt mere kvalitet i selve, hvordan den er stykket sammen i produktet. Men ja. Jeg kan anbefale jer, hvis det er sådan, at I er nærheden af Sønderborg, jamen så synes jeg, at I skal smutte ind forbi AV Connection nede i Sønderborg, fordi de har simpelthen en kæmpe biograf, hvor du kan gå ind, og de har de 3 bedste projekter på markedet, normalt hængende, så du kan få lov til at sidde og sammenligne, hvad du synes om produktet. Og det er jo en mega hjælp, når det er sådan, du skal ud og købe et dyrt produkt ligesom det her. Og det er noget, man skal have i lang tid. Så der vil jeg anbefale at tage derned en smut forbi. En fed butik. Det er ligesom butikker var i gamle dage. Jamen, altså, de har
højtaler i alle prisklasser, og op i de high-end højtaler, og high-end produkter, og normale produkter. Men du kan simpelthen gå ned og stå og se det. Der er der altså ikke ret meget af tilbage i Danmark i dag. Og der hvor der er, jamen det er bare discount. Så jeg kan kun anbefale, tage en smut ned forbi AV Connection, hvis det er sådan, at I vil have et kig for jer selv på projekter og biografprodukter. En ting mere med den her, det er, at den har 5.000 timer på pæren. Og de 5.000 timer på pæren, det tilsvarer cirka en film om dagen i 7 år. Så alt efter hvor mange film du fører af hver dag, jamen ja. Så det er fedt i det. Og pæren i dem her Epson-modeller her, de er heller ikke så dyre som de er på Sonys og JVC's. De er en del billigere. Det mener, de starter fra omkring de 1.500 kroner og så op til 2.500. Hvor andre projekter de kan komme helt op i 4.000 og højere for en ny pære på dem. Så ja. En ting med, at man lige skal sige til den her, som jeg også sagde før, da I så på den menu og de ting her, det er, at den kan godt larme lidt. Der er lidt støj fra projekterne af, at det kunne de godt have kørt lige en lille bitte tand længere ned, for at få den lige den tand lavere. Echo Mode, det er fint, hvis du sidder og ser film, der hører du det ikke rigtigt. Den jeg vil sige, det mere lys du får for at køre den op i lyd, det er ikke noget værd fra Echo til midt i pære på den her. Hvis der så man kører den helt op i high, jamen så får du et ekstremt sygt skarpt, og billedet det simpelthen, det står virkelig skarpt, og farven de går helt amok, og lyset, det ser hammergodt ud. Så hvis man kan holde til den her susen fra projekterne af, jamen så synes jeg, at så kører den i high lamp mode. Man skal lige huske at sige, kører man i en high lamp mode, så er det også kortere film. De siger cirka 35.000 timer på pæren, hvis du kører i high lamp mode. En ting mere, der er fed her ved Epsons produkt her, det er, at der er 3 års garanti på pæren. Hvis pæren skulle springe, eller hvis der skulle ske et eller andet med den, jamen så er der 3 års garanti på den. De lover op til 3.000 timer på pæren, eller 3 år. Så alt efter, hvor meget du benytter produktet. Så ja. Jeg kan kun sige, at til at slutte af med, at jeg er rigtig glad ved mit køb. Det er mega fedt. Jeg kan ikke få det bedre til min biograf i det her prisleje. Projekternes pris der ligger i omkring mindre 24.000. Og det er selvfølgelig det er mange penge fra projekter. Man kan gå ud og købe billigere projekter til 5.000 og sådan noget. Men hvis du har en dedikeret hjemmebiograf, og du gerne vil have noget af det bedste, du kan se, jamen det ser hammergodt ud. Jeg vil sige, at det lyder vildt, men det er tæt på. Og ligesom når du går ud og ser et 4K TV, det står knivskarpt. Detaljerne på den, det er også hammergodt. Den her, den understøtter også, 4K film. Den har den her nye sikkerhed, som der er på de nye film, det understøtter projekterne her. Så at du kan gå ud og købe en 4K afspiller og proppe til den her, sammen med det her, der hedder UHD Blu-rays. Og de har det her High Dynamic Range. High Dynamic Range, det er det her, hvor at lyset falder på den rigtige måde ind i filmen. Hvis der er en sol, jamen så solen den lyser mere op end andet, og så sådan du får den her blindende effekt. Og så kører de en højere kvalitet af farver forhold til de helt gamle film til det her film. Dengang jeg så det, og man sidder og læser om produkterne og sådan noget, så tænkte jeg, kan man ikke bare skrue noget mere op for sine farver, og så får du det. Nej, det har jeg ændret mening nu, fordi det ser virkelig, altså dybden i farverne, sortheden i farverne, det er helt vildt. Det er det. Jeg har brugt en Oppo 203 model til at køre på den her. Så altså de to sat sammen, det fungerer rigtig godt. Og min skærm her bagved, det er en Elite Screens Curved i 125 tommer. Så og deres Cine White lavet, så det giver også et rigtig lyst billede, når
man sidder og ser det. En lille ting, jeg synes, der er ringe ved produktet her, eller ikke ringe, men jeg håber, det kommer en firmware update på den, det er, at jeg har en curved screen. På JVC's, den sidste model, jeg havde, der havde jeg mulighed for at kunne, ligesom, hvis du har en firkantet stykke papir, og så du trækker i midten af papiret og trækker ud. Det vil sige, at hjørnerne, de bukker sammen. Og når du har en curved screen, så er det rart, at man kan bøje billedet, så det kommer til at matche din curved screen. Det kan jeg ikke på den her. Så det er lidt skidt. Så det må jeg bare nøjes med indtil videre, og så håber jeg, at de laver en firmware update, som går ind og giver den her mulighed for at kan bøje hjørnerne. Så ja, det var lidt om produktet, og som jeg sagde, smut en tur forbi AV Connection og få et mega god service dernede, og komme ind og se deres produkter og få en idé af, hvad findes der på markedet. Og de har fra alle budgetter, helt ned fra det laveste til op i det mest ekstreme, hvis det er det, man går efter. Jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, jeg ser jer igen. Så hæng på. Indtil næste gang. Farvel. Hej igen. Hvis I kunne lide det, I så ville det være rigtig lækkert, hvis det var sådan, I kunne støtte kanalen ved at klikke heroppe på subscribe-button. Og herover i den anden side, der er et par videoer af, hvad jeg ellers laver på min kanal. Så det vil hjælpe kanalen rigtig meget, og jo flere subscribers jeg får, jo bedre produkter kan jeg vise anmeldelser af. Og jo flere videoer vil jeg også starte med at lave på dansk. Så jeg håber, at I subscriber til min kanal. Hej.